Jamen, det er jo svinget lidt. Jeg kunne godt lide det. Ja, det er godt. Ja, det kan være, det er godt. Ej, De er afhængige af de afsætningsmuligheder, der er jo. Og hvad hedder det? og de er begyndt at forudse noget. De har kun solgt 15-20% produktionen. Det kan være en utrolig masse på det. Det er enormt. Men de kan godt til en lavere pris. Det vil de ikke. Nej, det er svært at få der prisen højt igen. Ja. Og nu, selvom der aldrig har været større prisudskift, så kan der komme konkurs. Vi skal stadigvæk kunne Det er klart. Nej, han griner. Ja. Han leger med sin farmor. Ja,